Der kommer en dag, hvor det hele det endelig kommer til at køre for dig. Det er vigtigt, at du husker på det, at en eller anden dag, så bliver du endelig anerkendt på dit arbejde for alt det gode, du kan. Du får den der forfremmelse, som du har hungret efter. Ikke mindst så får du den der lønforhøjelse, som du har fortjent i alle de her år. Lige nu, der stinker det hele formentlig, men der kommer en dag, hvor det kører for dig. Der kommer en dag, hvor de vågner, og din kones bryster på magisk vis er blevet både større og en lille smule fastere, end de var om aftenen, da I gik i seng. Og hvor dine børn opfører sig ordentligt, og hvor du kigger dig selv i spejlet og tænker, det kører sgu for mig nu. Og når den dag kommer, hvor det endelig kører for dig, så skal du selvfølgelig belønne dig selv med en ny bil. Og nu kører det, så skal det sgu også køre på bilfronten. Og hvad gør du så? Så fiser du sgu nok ned til din lokale Ferrari-forhandler. Men i det øjeblik, du kører ind der, så ved vi godt, hvad der vil ske. Så vil du jo sidde der i indkørslen til Ferrari-manden og tænke, det duer jo ikke. Fordi selvom det kører godt, så hænger det jo stadig på konen og børnene. Og du har også det der syvmandshold, du spiller for, hvor du altså nogle gange har kørechancen osv. osv. Det er ikke helt godt nok. Men på den anden side, over ved Lamborghini-manden, han har en Urus, så er der eddermame en plads. Men når man bor, som du og jeg, på middelmådighedens allé, så ved vi også godt, at naboerne, de ser sgu ikke med milde øjne på, hvis du kommer trillende hjem i en Lamborghini. Så godt går det heller ikke. Så er der jo muligheden for at trille ned og hente sig en folkevognstransporter med masser af sæder, masser af plads. Men det er jo heller ikke det, vel? Det kører jo for dig. Du har sgu fortjent, at det endelig skal virke. Og ved du, hvad du så ender med? Det vil jeg i hvert fald formentlig gøre. Jeg vil ende med den her. Mercedes GLS. Den absolut største Mercedes, man kan få uden for Maybach-land. Den her bil er kolossal, men stadigvæk med alt det dejlige Mercedes-luksus, vi elsker. Og en tredje sæderække, ja, som endda er en ægte tredje sæderække, og ikke sådan en teoretisk Tiguan Allspace sæderække. Der kan faktisk sidde mennesker derom. Det er ikke bare endnu et sted at lægge din taske. Det her, det er en bil, der den dag det endelig kører for dig, vil kunne løse stort set alle de behov, du kunne drømme om at have. Men det kræver selvfølgelig, at det kører lidt for dig. For det er også en dyr bil. Den starter lige omkring 1,5 million, og den jeg sidder i her, den koster 1,6. Det er en 400D, og det er formentlig også den motorisering, jeg vil vælge. Den får selvfølgelig helt op til AMG 63, altså denne her V8 med 500 og hvad har vi? Heste. Det har du ikke brug for i den her bil. Men du vil gerne have de her godt 300 hestekræfter fra en dieselmotor. Det fungerer fint til det her. Og så lander vi altså på 1,6 millioner kroner. Det er meget. Det kan du få 2 super stærkt motoriserede, topudstyrede Opel Insignia for. Men det er en bedre idé at købe denne her, end det er at købe sig 2 Opel Insignia. Fordi hvis man regner rigtigt på, når nu du skal hjem til din kone og forklare hende, at nu kører det sgu endelig for dig, du har fortjent en fed bil, og så peger du på den her i kataloget og siger, prøv at se, skal vi ikke købe sådan en? Så siger hun, nej, den er alt for dyr. Så kan du sige til din kone, det er den ikke. Den koster faktisk kun det samme som en veludstyret, topmotoriseret Opel Insignia. Og det er jo billigt for sådan en bil her. Og det gør den jo, fordi at hver tirsdag, når du skal spille syvmandsbold, så skal I normalt køre afsted i
hvad der svarer til 2 Opel Insignia'er for at få alle folk afsted. Men hvis I bare kan klare jer uden udskifter, så kan du rykke hele holdet afsted i den her bil. Fordi der kan sidde 7 voksne mennesker. Så nu kører I frem og tilbage i 1 bil, i stedet for i 2 biler. Og det vil sige, at du har sparet en bil. I det her tilfælde har du sparet en super stærk motoriseret, topudstyret Opel Insignia. Bum! Og så er vi nede på, at den her bil koster det samme. For du har sparet en bil. Det er fandme smart. Sådan fungerer virkeligheden selvfølgelig ikke, men der er en vis logik i regnestykket, fordi det gør altså en monster stor forskel for, hvordan man bruger sådan en bil her, at den har så pisse meget plads, og navnlig, at der kan være så pisse mange voksne i den. Bagagerummet på Kalorius her er selv med den sidste sæderække slået op sådan hæderligt. Igen, 7-mandsholdet har nogenlunde plads til både sportstasker og 3. halvlejs bajer. Og det behøver selvfølgelig ikke nævnes, at alting er fuldstændig automatiseret. Man skal ikke løfte noget selv, og det er faktisk en lille smule irriterende. Det eneste sted, hvor jeg virkelig ikke bryder mig om den her bil, det er, når vi skal herind. Fordi når man skal ind på den berømte 3. sæderække, så kører det selvfølgelig selv at se. Forsædet kører frem, og denne her løfter op. Men det går så dræbende langsomt. Og man kan ikke ligesom bare tage ved og lægge lortet, som man kan i andre biler. Man skal stå og vente på maskineriet. Til gengæld, så kan vi kravle ind. Og så kan vi komme herind og sidde. Og så hvis fotografen adstikker kameraet, jeg kan også lige vippe op her en gang, så vil man kunne se, at nej, jeg vil sgu ikke hele vejen til Gardasøen heromme bagpå. Men jeg kan godt sidde her. Det, altså, min knæ stod lige på, ikke? Jeg er 1,81 eller noget i den dur. Men det er ikke sådan, at jeg er ved at omkomme, og der er stadigvæk til dem foran bjergeplads. Så det lader sig gøre. Det her, det er en sæderække, der rent faktisk godt kan virke. Og det er det, jeg synes igen er så pisse dejligt ved denne her bil. Lægger man de her sæder ned og gider vente på det, så får man selvfølgelig et kæmpemæssigt bagagerum på så mange liter, som der står her. Op med lortet. Og så kommer vi nemlig til det, der er rigtig irriterende. Fordi når man så er kommet ud fra sin 3. sæderække og skal lægge det her sæde ned igen, så kan man ikke engang bare trykke på en knap. Så skal vi holde knappen inde. Og så går det så dræbende langsomt. Og når så sædet det kommer ned og låser, giver et lille klik, så står sædet sådan her, ret op og ned i luften. Og så skal vi så heromme lige vippe det sidste stykke tilbage. Det er ret meget betjening for at komme ind og ud af en bil. Det kunne man sgu godt have lavet klogere. Men skid med det. Det er et lille hår i suppen på en ellers virkelig, virkelig dejlig bil. Essensen af GLS'en, det er, at den er nok i virkeligheden det mest all-round, man overhovedet kan drømme om. Fordi den er luksuriøs. Den kører pissegodt. Altså, hvis du skal have et mere smooth ride, så må du ringe til Aladdin. Den kører på trods af sin højde og vægt og så videre super, super jævnt og roligt. Den er nem at ligesom holde på vejen rundt i kurvene. Og der er ikke særlig meget støj i den, på trods af størrelsen. Når man så dertil lægger de ekstra sæder, så det er jo svært at komme i tanke om et sted, hvor man vil sige, at den her bil vil spille fallit. Det kan du med alle andre. Alle andre biler har et eller andet sted, hvor man siger, lige til det her, der duer den ikke. Hvis du skal ud på nogle dårlige markveje, eller på kryds af noget der er lidt drilsk, så duer Insigniaen jo ikke. Så er du nødt til at købe noget andet. Der vil du så have dig en Suzuki Vitara ved siden af din Insignia, men den kommer lige så godt frem som Suzuki Vitara, og jeg er sikker på, at hvis jeg kører op nordpå, nu er jeg på Rømø, jeg kunne bare blive ved at køre nordpå langs stranden, så vil jeg nå op til Henriks Everest, Uggerby Å, og jeg vil ikke et sekund stå og tude på samme måde, som han gjorde i en fucking Defender.
ved kanten af Ugeby. Jeg vil bare køre igennem. Det kan den sagtens klare, den her. Den kan det hele. Så hvis du bare har en plads i garagen, der skal have den der bil, og det endelig kører for dig, og du kan bruge 1,6 millioner kroner på at købe køretøj, så lander man et sted med denne her GLS, som jeg synes er ret fantastisk. Jeg vil vælge den. Den er egentlig ikke så helvedes meget dyrere end en GLE. Prisforskellen står lige her. Og det er jo ikke så slemt. Man får bedre kabineplads og så videre, men det er ikke det, der er det vigtige i min bog i den sammenhæng. Der er det de der ekstra sæder, der bare gør en kæmpemæssig forskel. Så den dag, det endelig kører for dig, så hold dig væk fra din Lamborghini-forhandler, og hold dig væk fra din Folkevognsforhandler, og gå ned til din Mercedes-forhandler og overvej lige en enkelt gang, om ikke det faktisk er den her bil. Det er sådan en af de der, den sidste bil, du nogensinde kommer til at eje-agtige biler.